der måske var et arbejde til en fattig fyr som mig her på slottet. Der var du heldig, svinehals. Nej, svinedreng. Du kan begynde med det samme. Mange tak. Nu tror jeg endelig, jeg har fået orden på mine papirer. Nede i svinestien havde Svinehals prins sit arbejde under navnet Svinehals, og samtidig havde han tid til at lave en gryde. Den havde små bjælder på siden, og den spillede de dejligste melodier. Og når den rigtig kogte over i den, så kunne den afsløre, hvad alle i hele byen skulle have at spise. En eftermiddag sad han netop og afprøvede gryden, da prinsessen tilfældigvis var ude at gå med sine hofdamer. Hvor er det dog et dejligt vejr, og man kan rigtig høre naturens lyde. Hvor skal vi gå hen i dag, prinsesse? Jeg tror, vi skal gå over i svinestien. Grisene er så sjov at se på. Ham der svin har sidst at lave de mærkeligste opfindelser. Man siger, at han har en spillende gryde. Jeg har set den gryde. Det kan afsløre, hvad alle i hele byen skal have at spise. Hør engang, der lyder musik over på svinestien. Kender gryden som finder. Den gryde gad jeg nok ej. Gå ind og spørg, hvad han skal have på det. Hvad? Hvilken frækhed? Sig til ham, jeg kan få 2 kys af hver af mine hofdamer i stedet. Svinehals giver sig ikke. 10 kys fra prinsessen, eller han beholder gryden. Fint, men så må I stå for, så ingen kan se det. Oppe på slottet strømmede det stadig til med friere. Denne dag var det friere til den ældste prinsesse. De skulle gerne falde i hendes smag og ikke være alt for dumme. Hun var ikke nem at gøre tilpas. Nå, prinsesse, så gør jeg dig i dag. Er du klar? Ja, far, det er nemlig værdig. Kan du huske ham, der skulle spise med pinde med fødderne? Skriver, er I klar til at skrive lige ned? Jeg er klar, konge. Jeg er mere klar, konge. Jeg er mest klar, konge. Jeg har en spidse med firben til dagens anledning. Dørvagter! Vi skriver tekster, vi skriver taler, vi skriver alt, kongen os befaler. Vi skriver ned, og vi skriver op. Vi skriver indtil han råber stop. Vi skriver noter, vi skriver breve, vi skriver roser, især om greve. Vi skriver ind, og vi skriver ud. Vi skriver grimt, hvis du står for skud. Vi skriver maler, vi skriver bøder, vi skriver alt, der bliver sagt på møder. Vi skriver sandhed, vi skriver løgn. Vi skriver alt fra det ganske døgn. Vi skriver love, vi skriver pjecer, vi skriver alt det, som ingen læser. Vi skriver aldrig et ærligt ord. Vi skriver kun, hvad vi tror, du tror. Hvad med dig, Oliver? Er du også klar? Nu har jeg været klar i 305 dage, og stadig har vi ikke fundet en passende frier. Jeg må snart på pension. Dørvagter, sæt den første ind.
producere seler og kender dit leksikon bagfra. Ja, det har man jo virkelig brug for. Er der ellers noget, han blev dårlig? Jeg er så skrækkelig varm. Det er fordi, hvis der er hanekylling i dag. Ud! Skal ud stæves med 1 eller 2 uger. Og jeg har lavet en blækplet, og lavet den om til en elefant. Må jeg prøve at vinde prinsessen? Det var jo så smukt, at man får tår i øjnene. Så er man kan ikke have. Det bliver horpine af græs og meget. Skal vi se på den næste frier? Sørvogter, hvem er næste? Må jeg præsentere Hov! Kom herhen til mig, du skal frise. Hvad kan du? Jeg kan navne på en masse oster. Jeg hader ost. De lugter alle sammen. Hvis man opfinder en ost med rosenduft, jeg måske overveje at ændre den. Jeg har også læst aviser. Og hvad så? Jeg har ikke skrækkelig meget. Det er fordi, hvis der er hanekylling i dag, og dig gider jeg ikke. Ud! Hvor mange år er det ost? Og jeg har lavet en blækplet, må jeg lave den om til en myg. Jeg vil have en chance for at vinde prinsessen. Det var jo nydeligt, men jeg kan bedre lide en hopsand. Tag den så. Ja, den ældste prinsesse var ikke nemmere at stille tilfreds end den yngste. Men måske var der en løsning på vej. Nede i svinestien havde Svinehans fået sine 10 kys af prinsessen og havde endnu en opfindelse at vise hende. Han havde lavet en skralde, som kunne spille alverdens melodier, og prinsessen kunne godt lide musik. Jeg har også lavet denne skralde. Hvad kan den? Hvad er den lavet af? Tog det lang tid? Hvorfor har den den farve? Hvordan holder man den? Har du flere slagsen? Og nu bønnepiger! Hvad koster den? 100 kys prinsessen. Det er en høj pris, men jeg må have den. Læg for mig, piger. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mens der blev kysset lystigt nede i svinestien, fortsatte frierne med at prøve at ligge oppe på slottet. Det var en lang dag for prinsessen deroppe, og der blev varmere og varmere inde i tronsalen. Hvem er den næste frier? Sørvogter, send den næste ind. Må jeg præsentere Klostdrengen! Jeg sidder altså Handlehøj, her kom jeg, og du ligner en prinsesse, så det var dig, der skulle fri til. Jeg sidder altså herovre. Nå for søren, det må være varmen. Ja, det er fordi, der er hanekyllinger i dag. Så kan jeg måske få stegt den her med. Det kan jeg ikke bare lige vide. Jeg har skam også et kogekom. Den bliver da alt tør. Jamen, så kan vi bruge det her som dømmelse. Det er den fineste slags pløder lige fra markvejen. Vil du straks holde os ud? Det var en mærkelig fyr. Næsten lige så skød som din lille søster. Jeg fik skrevet det hele ned. Og jeg fik glider på mit papir, og det ligner ikke noget, jeg kan tegne det om. Må jeg vise prinsessen, at jeg kan jonglere med 23 bolde? Nej! Det var da en mærkelig lyd. Kommer han ikke ned fra svinestien? Det er da for galt. Kan I straks ud alene? Stand, stop, hold op. Far, jeg gjorde ikke noget. Han tvang mig. Han er en slags troldmand. Han er så skrækkelig beskidt. Ti stille, min datter. Jeg er træt af at prøve at gøre dig til pas. Mor som straf ikke komme op på slottet, før du har fået en god mand, der vil giftes med dig.
jeg vil gerne sige over for forlade landet. Det kan du ikke, for du er hermed fyret og landsforvist på samme tid. Forsvind med det samme. Søde Svinehals, vil du ikke nok gifte dig med mig, så jeg kan komme op på slottet og sove i min egen seng i nat? Du kan tro nej, prinsesse. Du vil ikke have en prins og hans ærlige gaver, men en svinedreng kunne du kysse for nogle simple opfindelser. Nu kan du have det så godt. Sidder helt forladt, sidder ensom og bange, uden for sit slot, og må ikke komme ind. Friere der var faktisk ret mange, ingen gode nok, hun var både døv og blind. Lod sig lokke ud for en skralde og gryde, kyssede en klods, selvom prisen var for dyr. Sidder her og kæmper, hun lod sig jo snyde. Han var nok en prins, men var ikke hendes fyr. Her i svinestien er mudder og grise. Det er ikke just, hvad en pige holder af. Denne pige må vi dog rose og prise. Hun er frisk og venlig, den hylde skal hun have. Hvor i verden findes en mand, der kan lege? Hvor er ham, der fjoller og holder folk for nar? Ham, der tror en krage kan syde og stege. Ham, der får en pige, som ingen andre har. Mener du virkelig det? Ja, og alle flere skæver til mange, så åndssvage. De tror jeg falder for værmel og mudderkassen. Prinsesse, vil du gifte dig med mig? Ja, det kan du tro. Kom, jeg fortæller det til dig. Jeg arme stakke. Er der dog ingen i hele verden, der kan hjælpe mig? Hvorfor sidder du her, Janka? Blandt der udenom. Jeg er så ulykkelig, og alle mine frier er alle sammen så alvorlige. Jeg finder aldrig en sjov mand at give mig med. Sådan har den næsten også. Hendes alvorlige prinsesse er på slottet er ikke meget sjovt. Det ved jeg til min kloge søster. Måske kan det her muntre lidt op. Sådan, nu ligner du en rigtig svinebjørn. Hvor er det sjovt, var. Så er du måske gifter med mig i stedet for at sidde her, tænker. Ja, det tror jeg faktisk, jeg vil. Kom, så.